cat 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 tun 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 ko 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 rev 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 frø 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 hest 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 løve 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 mus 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 svin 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 kanin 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 cat cat hun hun ko ko rev rev frø frø hest hest løve løve mus mus svin svin kanin kanin su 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 klasseværelse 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 bestil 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 ur ur
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Lektie. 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 Su. Su. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. Lektie. Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. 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 Øj. Øj. Øj.
Øj. Næse. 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 Øer. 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 Kridt. Kridt. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører. Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad.
Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortæl. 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 Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortæl. Fortæl. Stå.
Stå. Stå. Stå. Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Terninger. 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 Koge. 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 Sted. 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 Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Løb.
Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. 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 Tegne. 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 Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på.
Have på. Være. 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 Flyve. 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 Skære. Skære. Tegne. Tegne. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Være. Være. Flyve. Flyve. Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø.
Binnen. Binnen. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Hid. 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 Warm. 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 Nu. Nu. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød.
Sød. Sød. Sød. Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Sød. Sød. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Lang.
Kort. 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 Gammel. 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 Færdig. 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 Rik. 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 Fau. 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 Lit. Lit. Hoi. Hoi. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. Ged. Ged.
slange, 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 grøn, grøn, rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, delfin, delfin, elefant, elefant, ged, ged, and, slange, slange, bryst, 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 skulder, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 knæ, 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 tilbage, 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 albu, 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 læge, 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 arme, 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 bryst, bryst, skulder, skulder, to, to, tand, tand, mave, mave, knæ,
knæ. Tilbage. Tilbage. Albue. Albue. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. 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 Læger. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. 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 Tante. Tante.
tände, tände, unge, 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 unge. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske, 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 blyant, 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 blyant. Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Datter. Datter. Tante. Tante. Unge, unge, nevø, nevø, skoleforsyning, skoleforsyning, taske, taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. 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 Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad.
Aftensmad. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Nederdel.
Sokker. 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 Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme.
Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. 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 Hugge. Hugge.
Hugge. Hugge. Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Låne. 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 Sælge. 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 Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Lave om. Lave om. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe.
Skubbe. Skubbe. Skubbe. Tage. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Søn.
Trøm. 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 Føle. Føle. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. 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 Børste. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Pluk. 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 Sætte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde.
Holde. Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. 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 Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lila. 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 Sæt. Sæt. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. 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 Vred. Vred.
Vred. Vred. Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig.
Billig. Billig. Billig. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Won. Smoke. Smoke. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Begge.
Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundom. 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 Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Mellem. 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 Rundom. Rundom. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig.
temmelig sammen sammen før før altid altid mellem mellem